mig lige før, til det der fat i. Jeg har fat, men jeg kan ikke bære ham alene. Jeg har ikke tabe ham. Søren. Sæt den der. Og hjælp mig med at bære ham. Hallo, tag ham ind. Ej, tror du? Nej. Løft! 3, 2, ham ind! Ja, jeg kan ikke. Bare læg ham her. Op i sengen. Ind i sengen. Lad os skide. Hjælp mig lige, jeg skal over den der. Jeg tager den der. Jeg tager pizzapakken. Nå, du ligger i min seng, din kælling. Tag lige den der monofilm. Ej, det er min jakke. Nej! Nej, vi kan ikke. Falder. Stop! Det gør sådan der. Nå!